Hej og velkommen til Lodestone LOL. Jeg vil bare lige vise jer, hvor dårlig jeg er til Counter-Strike. Og jeg spiller bare en helt almindelig højhus 9. Og jeg vil gerne lige høre jer om, hvorfor det lagger så meget, når man optager. Det kunne være rart at vide. Men den her video, det var faktisk kun for ligesom at fortælle, hvad mig og Oliver vi har lyst til at lave den kommende tid. Fordi når Oliver han får måske snart lov til at købe en ny Minecraft-bror, og så kan jeg få hans gamle, og så begynder vi på multiplayer. Ja, altså inde i Minecraft selvfølgelig, så vil vi også spille, eller nogle gange så vil vi også spille lidt Counter-Strike, og ellers så sige til, hvis der er nogle gode Steam-spil, nogle gode gratis Steam-spil her for tiden, så vil vi prøve at spille dem. Så hold øje med, hvad vi laver, og få flere detaljer, og følg os hele vejen. Det kunne være skønt, hvis der var nogen, der gjorde det. Men jeg tror lige, vi tager en runde mere. Ja, jeg ved sgu ikke, hvorfor. Det er nok egentlig bare, fordi jeg gerne vil vise hele verden, hvor dårlig jeg er til Counter-Strike. Ja, okay. Altså, en af grundene til det, at jeg er så dårlig, det er både fordi, jeg ikke spiller så meget om dagen. Så er det også fordi, jeg kan se, at min mus skal have mere strøm på. Men så er det også fordi, at jeg er meget irriteret på AVP-noobs. Jeg synes, det er mega nederen, at der er nogen, der er så gode, som de er. Men jeg tror faktisk, det var videoen fra nu, så vi ses en anden gang. Hej hej.